Teatret Rottefælden i Svendborg kan i år fejre sin 127 års fødselsdag. I alle disse år har mange garvede rotter betrådt de skrå brædder, men en mand menes ikke at have forladt stedet endnu, trods sin død i 1979. Jim Thompson har mødt ham. Jeg har været teatertekniker i 25 år og har været med i en del år dernede. Og sidst jeg var dernede, der gik jeg arbejde sammen med en god kollega, der hed Kent. Vi var i gang med at bygge op omkring scenen. Skulle jeg have lagt noget gulv, vi skulle have bygget nogle små sidevægge op. Og jeg gik og arbejdede ude i damesiden, og han gik og rodede lidt med noget gulv, som vi ikke rigtig kunne få til at passe ind på midtscenen. Lige pludselig så råber han til mig, hvorfor går du og kaster med møtrix? Hvad laver du, Jim? Hvad snakker du? Du kaster møtrix efter mig. Jeg kaster ikke møtrix. Vi slog det sådan lidt hen, og så siger jeg til ham, vi går sgu lige ned på Ørkild, så skal vi lige have en bajer. Og det synes jeg var en god idé. Så vi slukkede alt lyset i hele huset, og fik låst dørene af, og så gik vi. Da vi så kom ud på parkeringspladsen. Belønning for veludført død. Siger til Kent, der var der kun os to derinde. Ja, siger jeg, så er jeg nok lige nødt til at vi går ind og slukker lyset igen. Så har jeg gået dernede mutters alene og bygget en scenografi op. Det kørte faktisk meget godt. Så havde jeg sådan en fornemmelse af, at der var en eller anden, der stod og kiggede på mig, og jeg vidste, at jeg var mutters alene. Det gamle teknikerrum, som eksisterede på det tidspunkt nede i Rottefælden, at der kunne jeg se omridset af en person. Det omrids, jeg så af ham oppe i teknikerrummet, der havde jeg det sådan lidt, at han bare stod og jagtog mig. Og så tænkte jeg, når han nu bare står deroppe, jamen, så kunne jeg godt fortsætte med at arbejde. Men da jeg så vendte mig om igen, der var han desværre væk. Jeg havde håbet lidt på, at man komme ned på gulvet. Jeg tror sgu, jeg ville have puttet ham på en bajer. Altså, efter sigende vil jeg skyde på, at det var ham, der faktisk har startet Rottefælden dernede, Harris Westman. Han ville godt have, at de mennesker, der gik, de passede godt på hans teater, fordi det er faktisk ham, der har startet det hele.